Det første sted i Danmark tilbyder Svendborg Sygehus nu patienter med hjertesvigt en patientkuffert til at tage med hjem. Med kufferten kan patienten se og tale med lægen eller sygeplejersken uden at skulle på hospitalet. Et klik, en åben kuffert. Godmorgen, Tove. Og konsultationen er i gang. Godmorgen, Mette. Hvordan går det ude hos dig? Jo tak, det går godt. Jeg har det godt. Tove Skov Nielsen lider af hjertesvigt og får blodtrykket og hjerterytmen kontrolleret 2 gange om ugen. Og det sker derhjemme. Og kufferten står på blodtryk? Og det har jeg stillet ind, ja. Godt, så trykker jeg på knappen herinde. Det er jo en stor fordel, at man kan slippe for at skal transporteres til sygehus. Og når det er vinter, så kan det jo være en stor forskel, om man skal afsted, eller man bare kan sætte sig hen i sit eget hjem og få undersøgelserne. Hjertekufferten er en del af et forsøg på Svendborg Sygehus. Formålet er at undersøge, hvordan hjertepatienter kan behandles bedre og billigere. Fordelen er rent økonomisk, at man undgår, at patienterne skal transporteres ind på hospitalet, ind til vores ambulatorium. Og det er selvfølgelig en væsentlig del. Så er det også, at vi kan organisere vores arbejde anderledes, og at vi sandsynligvis vil bruge mindre tid på konsultationerne. Jeg tror, at vi skal prøve at hoppe op på vægten. Kan du se, hvad den siger ude hos dig? Ja, 62,1. Nogle patienter oplever, at sygehuset kan være et utrygt og forvirrende sted. Og for dem kan konsultationer via nettet være en fordel. Det, der sker, når vi har konsultationer på denne her måde, det er, at patienterne er hjemme hos sig selv og derfor meget mere afslappet. De hører bedre, hvad det er, vi snakker om, og de har mange flere spørgsmål, fordi de er mere afslappet, oplever jeg. Tove Skov Nielsen har haft kufferten i en måned, og det har været godt for hendes hjerte. Når jeg har kufferten herhjemme, kan jeg jo få konsultation flere gange om ugen, og det er jo en fordel, for så kan medicinen jo blive reguleret hurtigt. Tak for den her gang. Ja, og det siger jeg også. Og tak for din indsats i dag. Ja, ha' det godt. Vi ses på mandag. Ja, det kan. Ja. Hej, Tove. Hej.